Italiensk opslag er et meget fint opslag, der strikkes med en ret i en vrang. Man tager en lang endetråd og strikketråd, og så holder man tråden mellem tommel og pegefinger. Man sætter pinden ned over tråden, og så drejer man den, og så har man første maske på pinden. Vi skal blive ved med at holde fingrene sådan her, og slet ikke tænke på en anden måde at slå op på, fordi det her det er lidt anderledes end det, man måske har været vant til. Nu laver vi den første maske. Vi går under tommelfingerens tråd, over pegefingeren og går op igen og strammer ind. Nu går vi over pegefingerens tråd, under den, ned og hen tommelfingeren og op igen. Under tommelfingeren, over og hent og stram til. Over og hent den første. Man skiftes til at hente enten pegefingerens tråd eller tommelfingerens tråd. Når jeg henter pegefingerens tråd, så får jeg det, jeg vil kalde en retmaske. Når jeg henter tommelfingerens tråd, så får jeg det, jeg vil kalde en vrangmaske. Så derfor er det vigtigt, at man skifter. Her kan I så se, hvordan de ligger ved opslag. Det jeg kalder vrang, de ligger som hver anden maske herhen af. Men nu skal vi strikke 4 pinde, før selve opslaget er færdigt. Jeg har vendt og skal strikke den første pind. Og som udgangspunkt skal jeg strikke alle retmasker ret. Alle vrangmasker skal tages løs af med tråden foran arbejdet. Min første retmaske bliver jeg nødt til lige at dreje rundt i tråden hernede for at kunne strikke den. Så jeg krydser lige de 2 tråde, og så strikker jeg den første ret. Derfor jeg kan se, at det er en vrangmaske, det er, at jeg ligesom har knuden for neden. Så den tager jeg løs af, og jeg tager tråden ned foran. Den næste er en ret. Den strikker jeg ret. Og så har jeg min vrang, som jeg tager løs af med tråden foran. Og så strikker jeg en ret. Og jeg tager min vrang løs af med tråden foran. Strikker en ret. Tager min vrang løs af. Strikker en ret. Min vrang løs af. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Og en ret til sidst. Det var første pind. Jeg vender. Og nu kan jeg se, at jeg skal starte med en vrang. Så den tager jeg løs af. Og strikker en ret. Vrang løs af. Og strikker en ret.
igen. Her er den første en ret. Og så en vrang løs af. Det var tredje pind. Vender igen. Vrang løs af. Her har jeg så strikket de 4 pinde, og så er selve den italienske opslag færdigt, og jeg kan begynde at strikke videre med ret og vrangmasker. Og det I kan se, det er, at selve maskerne danner ligesom den her bløde kant, hvor de ligesom er gennemgående hele vejen rundt. Her kan I så se, at jeg har strikket videre og har lavet en hel ribkant, som altså har den her fine italienske opslag.